Velkommen til elefantkassen.dk. Vi er en virksomhed, der udlejer opbevaringsrum i størrelsesorden 3 kubikmeter til 30 kubikmeter. Men se lige med her på denne intro. En del af overskuddet går til bevarelsen af truede elefanter. Håber vi ses i elefantkassen.dk. Når du støtter elefantkassen, så er du sammen med elefantkassen og Aalborg Zoo til at passe på de her fantastiske dyr. Tak for det.